inden videoen starter, så husk at smide et kæmpe stort like på den her video, og så også husk at smide en kommentar under videoen, og så også husk at smide subscribe for at poppe op på skærmen, ligesom den her person. Nyd videoen. Go again. Go again. Go again. Kill go again. Go again. I'm gonna kill y'all. Wow, det er bare en poster. Okay, men lige før der er nogen, der siger noget, så er jeg sammen med Dvinge, Sylle og en eller anden ind i nat. Så det kunne ikke have været os. True. Hvor er livet? Jeg var nede i... Nej, motorcykel. Det var nede i hvor? Det var nede i... hvad fanden hedder det? Er det ikke Stories? Jo, det er Stories lige under admin. Okay. Så Sylle og hvem ellers, og Dvinge og hvem ellers var i navigation? Jeg var også i navigation. Sylle. Hvem gik det er rigtigt, ja. Jeg er nede i electrical lige nu. Jeg har forlået det i sjældet. Ja, jeg er elektriker som en anden. Hvem fikset Uto sammen med Freja? Det. Jeg forlod, da Freja var derinde sammen med en anden en, og jeg kan ikke huske, hvem der er lige nu. Det er jo nok den, der dræbte Freja, så. Ja, det har du nok ret i, og jeg prøver lige at se, at jeg husker farven. Men vi kan bare clear. Altså, Lille Oliver, hvor var du henne? Jeg var i midtbay. Der er nogen, der kunne clear det. Er der nogen, der kan account for dig, at du var i midtbay? Jeg så ham ikke. Altså, jeg løb alene, fuldstændig alene. Okay, yes. Brian, du var i electrical sammen med Clumsy, korrekt? Ja, det er lige nu. Okay, så mangler vi bare Rasmus Rolle. Hvor var du henne? Jeg så dig derinde lige nu i Electrical. Hvor er du henne i Electrical, Brian? Jeg står ved det der Divert Power. Hvem var det, der var på Cames? Det er mig. Hvem gik så ind i admin? Jamen, så er det jo nok et self-report for Jack, så. Jeg var lige kommet op for at fikse O2, og så løb jeg ned igennem til Combs, tror det var. Combs, den ligger ned i højre bund, ikke? Hvor du så det, Jacks kom ind igennem. Løb du, da du fikset O2, ikke Jacks? Ja, det kan jeg jo sige, Jens. Jacks, da du fikset O2, løb du så længere ned forbi navigation, eller løb du op forbi weapons? Ja, så altså, lige da jeg fikset O2, så løb jeg bare ned i, nedad mod... Ja, exactly. Så passer det, yes. Okay, må jeg stille Rollo et spørgsmål, i stedet for at du er fucking prappet løs, mand? Ja. Så du, Jacks kom ind i admin, Rollo? Ja, nej, jeg var aldrig ind i admin, jeg var inde i stories, hvor jeg fandt lyd, jo. No. Det næste, jeg lavede mærke til, det var Brian, Batman, og så jeg, I var tre hen ved navigation. Okay. I don't know, jeg føler for et skib. Jeg stemmer Oliver, fordi der er ikke nogen andre, der kan account for ham. Skal der ikke nogen, der kan have account for Jax? Det er true. Så jeg kan heller ikke... Eller, jeg var med Jax, da han lavede O2, men det kan også godt være, han gik længere ned, det tror jeg faktisk, han gjorde. Det kan jamen, jeg gik helt ned i, hvad fanden hedder det, communications? Ja, det er nok et self report, egentlig. Lol. Nice. Might be. Åh, Kaiser med 322 viewers, mand. Hvad kan vi få Kaiser stream af? Okay. Hvordan går stream, mand? Jeres imposters, det er Dvinge og Brian. Hvorfor mig? Hvorfor? Okay. Jeg kommer fra admin, jeg leder af Carswipe. Så går jeg ned... Tak for det, Kaiser. Hvad kan vi få Kaiser stream af? Jeg håber, jeg har en god stream. Fortnite spiller POG. Er det Fortnite-tid? Okay. Jeg gik ned i det... Vi sidder lige og spiller... spiller Among Us en gang. Jeg var nede i Carswipe. Og så går jeg ud og så ser jeg Dvinge komme fra Shield. Ja, selvfølgelig er du ikke Komst, når der så, I kommer derfra, mand. Jeg så Dvinge og Brian, der ikke Komst, da jeg kom fra Shields af, efter jeg fik så O2. Ja, jeg mødte dem også i Shields. Ja, så, ja, det gjorde vi nok, ja. Skal jeg se en af flamme? Så vi tror, det er Brian og Dvinge, eller hvad? Jeg tror, det er Brian. Prøv at se, nu, hvis vi har sammen nu, så har jeg sagt en anden. Jeg tror, det er Brian, så. Jeg tror det er dig. Ja, du sørger din mate for at redde selv. Hvor var Buddy igen? Hvis vi siger, at vi har shield, så ligger det i den øverste del. Det kan også være et self-report for Rasolle. Hvor var livet henne til? Inde i shields.
Shields, det er... Helt ned. Helt i bunden til højre, og med både Dwing og Brian kom derfra. Der var der, nej, Shields, det er der communication, sådan, ikke? Jo, men det er til højre for communication. Det er der nede i hjørnet. Og det der hjørne der, hvor man hopper op, går op mod, eller hvad? Ja. Okay. Så du ser, du ser dem begge to løbe fra det? Ja, jeg ser dem begge to. I går oven hinanden. Jeg er down for, hvor Dwing så, og så bare Big Sauce på gul og blå. Fordi det kunne også godt have været surfing på det teori. I'll back it. Ja, hvor det var muligt. Så kan det jo kun være Brian. Hvad siger vi? Nå ja. Bare hold øje. Hvorfor dræbte du en Dwinge? Hvad siger vi? Jeg dræbte ikke nogen. Dwinge, hvem er den anden impasta? Så Dwinge. Ja, Brian. Jeg venter at se. Okay, lille Oliver, hvorfor stemmer du Rasser, eller? Kind of sus, not gonna lie. Jamen, okay, du kan da godt tage en emergency og så smide mig af. Fint. OK, smil. Det er så død, okay. Det var oppe i, det var midtbay. Okay, hvem var midtbay? Hvad? Ja, jeg spurgte bare, hvem var midtbay, så det skal vi finde ud af. Altså, Lid eller ham, der... Det må du også sige, Brian. Altså, hvem der har været i midtbay, tror jeg. Ja, så vi kan bare lige køre den fra start til slut, ikke? Jeg ved ikke, skal jeg lede den, eller er der nogen andre, der vil lede den? Det kan du bare gøre. Lede den bare. Okay, Lil Oliver, hvor var du henne i start af spillet? Og kan nogen account for dig? Jeg var i midtbay. Du er midtbay. Er der nogen, der kan account for dig? Der er ikke nogen med mig. Okay, men har du ikke været midtbay to gange i det spil nu? Jo, fordi den ene gang skulle jeg ligesom starte den der ting, der så var der en der... Okay, en der, I see. Minut. Ja, Brian, hvor var du hen? Jeg var i comms først. Lavede den der download, så gik jeg op i admin. Lavede upload der. Så gik jeg videre, fordi alle mine tasks var done, så gik jeg op i security. Okay. Og der havde jeg Lil Oliver og Gul med mig. Er det ikke, jeg følte næsten efter at brinde hele gamet, fordi jeg var så spørgsmål. Jeg står med mere end Rasrollo lige nu, jeg kan ikke lige huske, hvor fuck det er. Så hvem følte med mere hele gamet? Rasrollo, gjorde du det? Ja, det gør jeg. Ja. Okay, yes, så Clumsy, hvem er dig? Sorry, min telefon ringede lige. Hvor var du henne? Du skal bare sige, hvor du var henne i spillet. Jeg gik allerførst ned igennem navigation, klarede Crosshair-missionen. Ja. Så gik jeg ned til helt ned i bunden der, venstre, ned til, hvad hedder det, button reactor, der er nu. Min missions er helt scrambled. Yes, okay. Jax, hvor var du hen? Jeg var, hvad hedder det? Jeg var lige kommet fra den der, det der computerrum, hvor jeg alle sammen lige var inde i. Hvor det var, jeg forlod jer alle sammen. Jeg kom, ja. Så løb jeg derop, eller derfra, og så op til midtbay, hvor jeg så fandt led. Okay. Og så inden det her, der er nede i electric, hvor jeg så har løbet op til comms, var det ikke den hed? Jo. Nogen der har nogle idéer. Jeg ved ikke, hvad vi gør her. Altså, jeg har bare skippet, der er ikke... Okay, skips. Ja. Hvis der er to imposters tilbage her, så... Nielsen, tager vi 8 måneder? Jeg tror kun der er en. Ja, hvis du er ret, og du så Dwinge og Brian komme væk fra den, så er der højst sandsynligt ikke. Altså, jeg tror... Nielsen, tager vi 8 måneder? Skal i hvert fald have stor pik for...
Hvor? Jeg var inde i, hvad fanden hedder det, admin. Er det ikke den? Nej, jo, admin, det er den, der lige under krafteret, er det ikke? Okay. Jo. Så mig og Klomse, vi har rendt sammen rundt hele runden. Ja, det er rigtigt. Jeg skulle lige tage emergency og sige det dig, fordi du løb efter mig sådan der. Nå, ja. Men en ting, jeg føler, der er lidt underlig nu. Hvor mange lige har du fundet nu, Jakob? Yeah, true. Jeg fandt den første, der er Freja. Jeg tror, du har fundet tre nu, eller sådan. Du har fundet tre nu. Jeg bare løb rundt og løbet til der task. Jeg skulle til at klare det der swipe card i admin. Jamen altså, du, det kan selvfølgelig godt være. Du har bare været heldig med at finde dem så. Ja. Yes. Men hallo, hvor er du fra, Brian? Eller hvor lang tid har du gået sammen med de andre? Med de andre? Det var lige en til... Det var okay, misklik, okay, det der, mand. Det var kæmpe misklik. Det var mest, at du trykkede vent, så fucking trykker jeg report. Ja. Ja, der er sådan en anden ting, jeg tænker. Men hold, hvor er du hen? Jeg var nede ved Shields. Og så kom Oxygen, så gik jeg op og fikset dem med det samme. Hvor ser du Shields? Hvor er det hen? Helt ned til højre. Altså, den er gang der? Ja. Ja. Altså det... Okay, fordi mig og Brian, vi jo lige kommet op for O2 af. Og så så ser vi Rosrollo, der kommer fra kafeteriet af. Nej, jeg kom ikke fra kafeteriet af. Jeg stod og lavede task op i Weapons. Vi er oppe i Weapons, ja. Der er ved power, hvor jeg bare skal klikke på den der ting der. Og så gik jeg ned og Shields med det samme. Ja, oppe i Weapons. Er vi enige om det, Brian? Ja. Vi så Rosrollo oppe i Weapons, og så gik han direkte ned af. Og mig og Klomse, vi mødte Brian oppe i kafeteriet. Yeah. Okay, er vi enige om, at jeg havde ret i Dvinge? Måske. Jeg ved det jo ikke, altså. Jeg håber, du har ret i det, ellers har vi fundet. Ja, det håber jeg godt nok også. Ja. Jeg synes, det var men altså, de sidste to runder har det kun været ét kill. Ja. Jax har fundet begge to. Nå, hvad måtte vi? Ja, jeg stemte Jax, det fik vi. Jeg tror også, det er Rasrolle, for han kommer altså lidt mærkeligt ud fra for Weapons. Ja. Han var lige kommet derfra, jo. Derfor admin af. Hvad snakker du om? Jeg har ikke været i admin. Du er da lige kommet op fra Weapons af. Og så går du ned, du, altså mig og Brian, vi så dig, du kom op fra kafeteriet af, op ved Weapons. Ja, jeg starter runden med at gå op i Weapons. Ja, tak. Fuck, troll game, man. Sådan, man. Fuck, man. Kæmpe troll game. Den der sidste selfie, den... Okay, Dvinge, hvordan kan du ikke se noget? Jo! Hvad jeg laver, fuck mener I, man? Tak for det her sådan også, man. Tak for resubs. Tak for det, guys. Det gjorde de også. Fuck, man. Det var Dvinge, der en hat. Det var mig, der en hat. Dvinge, der en hat. Han kastede det, man. Kæft, det var 200 IQ plays, det der. 100. Hvad er det? Den første? Også Jax har fået lov til at reception report 3 gange, mand. Nej, det var ikke reception report den første gang. Du har ikke fået reception report. Du har ikke fået reception report, Rasmus, mand. Den første gang, det var, hvor jeg fandt Freja nede i stories. Det var ikke reception report. Ja. Det var Brian, der smækkede ham. Men jeg dræbte James op i midtbay. Og så tog jeg bare en vent ind i det der... det var comms, jeg tror, det hed. Det der op i vent over i venstre side. Nej, det er security. Yeah. Security. Ja, security, ja, men så tog jeg en vent derop, og så var jeg i rummet, og så kom I lige rundt om hjørnet. Så hvis jeg bare havde været split, eller en halv sekund for sent på den, så havde I bare set mig komme op af en vent. Men hvorfor jeg aldrig skal stole på Jax, det var sgu da 200 IQ flæs, det der, mand. Fuck, mand. Hørte ikke hans fucking undskyldninger i sidste call, mand.